Kære Facebook-venner, tusind tak for den store opbakning til vores kampagne imod skattesnyd. Det gør mig faktisk rigtig glad, fordi det viser, at vi danskere står sammen om, at der er ting, der er vigtigere end andre. Og det at betale skat, lad være med at snyde skat og dermed bidrage til fællesskab, ja, det er hele forudsætningen for, at vi kan have et velfungerende samfund. Så tusind tak for opbakningen. Get over it, baby. Let me show you my car.